Den var lige ved at vinde Jysk 4-års Grand Prix. Cirka en måned senere, der galopperede den, tror jeg, sejren væk 50-60 meter før mål, da Knud Mønster angreb den ellers vindende Local Conch. Nu er vi klar her til anden afdeling af V5 i Skive, og det er vi med 8 heste bag startlinjen efter afbud fra 8 Money Liza TM. Nummer 1, Norway Flamingo, Biver Jørgensen, 2 Nice Pointer, Knud Mønster, 3 Made by Linda Lund, Jeppe Juhl, 4 Nairo de Hedebo, Christian Lindhardt, 5 Debbie Denise, favoritten med Seppo Kokkonen, 6 Noomi, Johnny Jørgensen og 7 Lisa Lobel. Kai Vestergaard alene i anden række, amatøren Erik Sandholm med nummer 9, La France Fraser. Galop ude i banen for nummer 7, Lisa Lobel. Starten er gået til anden afdeling i V5-spillet. 2 Nice Pointer satser på føringen og får den. Nærmest nummer 3 Made by Linda Lund, der galopperer. På anden plads står i stedet nummer 5 favoritten Debbie Denise. Men Knud Mønster, han kunne køre til føring i dag med nummer 2 Nice Pointer. Debbie Denise er på løbets anden plads et par længder efter. Tredje plads til inderbanens nummer 1 Norway Flamingo. Derefter som fjerde hest har vi Johnny Jørgensen med nummer 6 Noomi. Så følger i anden spor lidt tilbage nummer 4 Nairo de Hedebo, her hvor Mønster styrer op mod de første 500 meter. Med nummer 2 Nice Pointer i føring. De første 500 meter blev afviklet efter 18,5. I ryggen nummer 5 Debbie Denise. Hvad gør Seppo Kokkonen, når 4 Nairo de Hedebo kommer frem udvendigt? Han bliver siddende med superfavoritten inde i ryg på førerhesten. Det er fortsat nummer 2 Nice Pointer, udvendigt nummer 4 Nairo de Hedebo, indvendigt derefter nummer 5 Debbie Denise, og så var der nu galop for nummer 3 Made by Linda Lund på ny. Knud Mønster fører med udvendigt Christian Lindhardt 2 før 4. Inden bagved får nummer 5 Debbie Denise et fint rygløb, i anden par udvendigt nummer 1 Norway Flamingo, indvendigt derefter nummer 6 Noomi. Så nærmer de sig de første 1000 meter. Det er Mønster, der i øjeblikket sætter dagsordenen med næstfavoritten 2 Nice Pointer. 20-3 de første 1000 meter. 2 Nice Pointer udvendigt 4 Nairo de Hedebo, indvendigt 5 Debbie Denise, udvendigt 1 Norway Flamingo, derefter indvendigt 6 Noomi. Så presser nummer 4 Nairo de Hedebo på den førende 2 Nice Pointer. Nice Pointer fortsætter i front. Men det er nu under pres af nummer 4 Nairo de Hedebo, indvendigt 5 Debbie Denise, udvendigt 1 Norway Flamingo, udvendigt også nummer 8 9 La France Fraser, der sidder klar for Erik Sandholm i ryg på Biver Jørgensen. Derefter indvendigt nummer 6 Noomi, slutter gør nummer 7 Lisa Lobel, der havde terræntab fra start. De er på vej ned af sidste langside. Det er fortsat Knud Mønster, der også vandt første afdeling af V5, der fører her med nummer 2 Nice Pointer. Der er godt med fart på over på langsiden, og deltagerne er på vej hjem. Nummer 2 Nice Pointer, en halv længde i front til udvendige 4 Nairo de Hedebo, indvendige 5 Debbie Denise, der kommer til på open stretch. Det er der vist ikke nogen tvivl om. Der var galop for 9 La France Fraser på vej ind i sidste sving, men det er Nice Pointer foran. Nairo de Hedebo nærmest. Debbie Denise er tredje. Galop også nu for 1 Norway Flamingo. 6 Noomi er klar som fjerde nu. Men ind i opløbet er det nummer 2 Nice Pointer, 4 Nairo de Hedebo, udvendigt 5 Debbie Denise, der nu får pladsen. Nice Pointer strækker på sig. Nu angriber Debbie Denise på ind mod målstregen. 2 Nice Pointer, 5 Debbie Denise op på ydersiden ind mod målstregen. 5 Debbie Denise helt frem til Knud Mønster, men det ser ud som om Mønster han når målstregen først med næstfavoritten, der lige fik hævet vattet her ind mod stregen. Og jeg tror, den ligneragtigt holdt til målstregen, men det var under hårdt pres af favoritten.